Vi er til den forkerte begravelse. Hvad? Vi er til den forkerte begravelse. Nej, buketten. Buketten. Jeg har lige en buket, jeg hapser. Er der navn på nogen af dem? Undskyld. Det skal du ikke. Den er fra os, den der. Den er fra os. Jeg skal have den buket med, skat. Hvad med den her? Hvis buket er det? Ja, det er det. Kom til. Godt, ja.